sammen, og jeg er det samme med Pernille dag 5. Yes, we made it to day 5. Der er intet sommer under den her video overhovedet. Jeg blev nødt til at sidde indenfor i dag, fordi at jeg sådan set er ondt i hovedet. Jeg er virkelig lidt træt, jeg har det ikke særlig godt. Og jeg tror måske, det kan noget at gøre med, at jeg er blevet så til, at jeg har fået meget sol her de sidste par dage. Så jeg sidder lige indenfor i dag, fordi jeg kunne lige overskue udenfor, og de der fugle lyde og oh my god. I hvert fald i dag, så skal jeg lave min summer bucket list, og den er her. Og jeg har det sådan noget, at jeg rigtig godt kan lide at gøre rigtig meget ud af materialet, jeg har med i mine videoer. Og det er bestemt ingen undtagelse for den her gang. Så derfor har jeg lavet den her liste, og hvis I vil se, hvordan jeg har gjort det, så er det meget speedet op, og lige hurtigt sådan vise, hvordan jeg har gjort det. Så kan I lige se noget her, fordi der har jeg lige speedet det op, og jeg filmede, mens jeg lavede den, så. Så, what's in line? Punkter, og der er nogle punkter, der mener at sige, what the fuck, hvorfor du skrevet dem på, og er du lidt barnlig, og er det lidt for personligt at putte på en sommerbucketlist og alt muligt. Så jeg vil egentlig bare komme i gang. Ej, jeg undskylder virkelig for mit ord her. Okay, let's get this thing started. Så det første er at tage til København, fordi jeg er ikke særlig tit i København. Og København, hver gang jeg er derovre, så er det bare virkelig, virkelig hyggeligt, og det er, jeg nyder hver eneste sekund, jeg er derovre. Og jeg er så heldig, at jeg skal over på tirsdag, og der er nogen, der har spurgt mig om, det så betyder, at der ikke kommer nogen sommer Pernille de dage. Det betyder bestemt ikke, at der ikke kommer nogen sommer Pernille videoer, fordi jeg kan jo gøre det, at jeg pre-filmer, og så kan jeg planlægge, og så kommer det op sådan af sig selv. Så det er rigtig, rigtig smart, så der kommer selvfølgelig videoer, fordi jeg har planer om at gennemføre sommer Pernille i år. Det gjorde jeg ikke sidste år, så det vil jeg rigtig gerne gøre i år. Yes. Uanset hvordan min condition er, og jeg er virkelig, virkelig sulten, så that's also a thing that's really wrong today. Den næste punkt, det er sådan en klassiker, som er at tage til stranden. Og grund til, at I tænker, hvorfor har du sådan et punkt, det er der meget, meget normalt at gøre. Grund til, at jeg har sådan et punkt, det er simpelthen fordi, at jeg bor en time væk fra den nærmeste strand. Og for at jeg kommer til en strand, så bliver det nødt til at være et punkt, for ellers får jeg det aldrig nogensinde gjort. Så jeg håber lidt, at jeg kan komme til stranden. Jeg bor sådan en time væk fra Vesterhavet, så det kunne være virkelig lækkert at komme til Vesterhavet sådan her en gang. Det næste punkt er at lære at spille beachvolley, og det lyder bare virkelig, virkelig sjovt, og altså når man tager videoklip af det på amerikanske videoer, så er det bare, det ser sådan fucking grineren ud. Altså jeg bliver nødt til at lære at spille det, det gad jeg godt. Det er sådan et ret random punkt, det er sådan lidt spurgt, men ja, der er ikke noget at gøre ved det. Lad os spille beachvolley, det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Igen klassiker, get a tan, og det kan jeg allerede krydse af, jeg har allerede fået det tan, men altså, det ved jeg ikke, hvis jeg får det, det kan jeg ikke rigtig gøre, hej. Så har jeg måske en lidt mere personlig en, som er at træbe 3 kilo, fordi jeg her det sidste år, altså siden jeg er blevet 13, this is really TMI, and this is really personal, siden jeg er blevet 13, januar 2013. Siden januar 2013, der har jeg taget sådan været 15 kilo på. Og det er vanvittigt, vanvittigt, vanvittigt voldsomt mange kilo at tage på 2 år. Så jeg føler også bare, at jeg begynder at veje for meget. Og jeg føler også bare, altså ikke fordi jeg vejer for meget, men jeg føler, at jeg begynder at veje for meget. Jeg har det ikke godt i min krop. Og det kan godt være, at jeg har skrevet tusindvis af indlæg om min blog. Du skal elske den krop, du er i. Du skal lære at leve med, sådan som du ser ud af det der, men prøv at høre. Jeg har også bare tvivl om mig selv, og jeg tror også, det er en af de ting, der har gjort, at jeg har fået sådan lidt rimelig dårlig selvtillid, faktisk. Ikke fordi det gør mig mega meget, at jeg ser ud, som jeg gør, men der er jo bare noget tøj, det man gerne bare kunne passe, ikke også? Og det kan jeg kun, hvis jeg bliver mindre. Så det bliver jeg nødt til. Så jeg vil gerne 3-4 kilo, something like that. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Men det finder jeg snart ud af, håber jeg. Det næste, det hænger lidt sammen med, og det er at spise mindre.
Fordi jeg har også bare herhen over sådan prøveperioden, lige før jeg fik sommerferien, prøveeksamenperioden-agtig, der har jeg bare spist og spist og spist og spist i døgndrift. Og jeg gør det egentlig stadigvæk, spiser konstant, fordi jeg ved ikke hvorfor, jeg keder mig røv meget. Og det burde jeg ikke gøre. Fordi jeg føler bare, at min portionsstørrelse er bare blevet kæmpe store her hen over prøveperioden, lige før jeg fik sommerferien. Så det skal lige ændres, hvis jeg har sommerferien. Det skal lige ændre sig der i over sommeren, at jeg skal begynde at spise lidt mindre, og jeg skal begynde at spise noget mere frisk mad, og generelt sådan nogle ting. Altså, jeg er virkelig random en, hvor jeg tænker, what the fuck? Jeg sidder omkring et bål, fordi vi har en bordplads ude i vores have, og for mig aldrig burde jeg gerne opleve det en gang her i sommer. Sidde omkring et bål, det kunne da meget hygge. Så har jeg kommet i form, som hænger meget sammen med at tabe 3 kilo og spise mindre og sådan noget. Jeg kan ikke huske, jeg har lige en plan, så jeg har lige så kigget på den. Det er på søndag, der kommer min sommertræningsrutine, så der kan I se, hvad jeg har gjort lidt for at få skub i vægttab, komme i form, spise mindre og så videre. Yes, og der kommer også en her senere, hvad jeg spiser på en sommerdag, fordi jeg kunne skide godt lige den der normale, hvad jeg spiser på en dag. Så det kommer selvfølgelig igen. Godt. Så har jeg ædret en masse vandmelon, fordi at i mit hoved, der er vandmelon bare lige med sommer. Og vandmelon er bare rigtig dejligt og rigtig lækkert, så why not æde en masse af det? Og den sidste er rimelig barnlig, men altså bare en gang, man vil gerne prøve at være barn igen, ikke også? Altså. Og det er at bygge et sandslot, fordi endelig når man er på stranden, så er det bare rigtig, rigtig sjovt at sidde og lege med sand, helt seriøst. Nu lyder jeg virkelig, virkelig barnlig, men det er bare rigtig, rigtig sjovt. Og det er sådan a trip down memory lane, og det var fedt. Det kunne mega fedt at prøve at være barn igen for en gang skyld. Så byg et sandslot 100%. Det er på min sommerbucketlist. Så jeg tror, det var af den her video. Hvad er jeres sådan sommerbucketlist? Skriv lige en kommentar, hvor mange gange gør, fordi så glæder jeg mig til at sidde og læse kommentar, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal lave i dag. Så gør det. Jeg kan også rigtig, rigtig godt lide at få Snapchats fra jer, så nu må jeg også mange gange snappe mig på. Det står lige her, hvad I skal snappe det til. Yes. Og så vil jeg selvfølgelig lov at svare på mine Snapchats. Yes. Ellers så smid en, så hvis I laver sådan en her lige med min bucket list, så kan I det på Instagram. Og så skal jeg under hashtagget sommermedp15, så skal jeg selvfølgelig nok se jeres billeder og like og kommentere og alle de der kærlighedsting. Yes, okay, det var den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og vi ses igen i morgen. Hej.